Jeg skal fortælle jer noget om, hvordan man kan lave et sådan lokalt setup af WordPress på sin egen computer, og så samtidig få det implementeret live. Der er rigtig mange andre måder, man kan gøre det på, og er sikker på, og gode måder på, men det her det er så, hvordan jeg arbejder, og jeg vil prøve at vise, så godt jeg kan. Og I må meget gerne stille spørgsmål undervejs, men altså, der er også mulighed for til sidst at stille spørgsmål, og bagefter selvfølgelig. Og jeg har... Jeg hedder som sagt Torben Heikel Winther, og jeg har mit eget lille firma, der hedder Webfronten, hvor jeg laver hjemmesider til små og mellemstore virksomheder, og også leverer sådan nogle vedligeholdelsespakker og den slags. Det jeg vil snakke om, det er så, hvorfor skal man overhovedet installere WordPress lokalt? Og så noget vil jeg vise, hvordan helt konkret, hvor man installerer lokalt udviklingsmiljø, og hvordan man migrerer til Live-serveren ved hjælp af et program, der hedder Desktop Server. Og til sidst, hvordan jeg så kan, man også kan synkronisere websites, altså eksisterende websites, ved hjælp af et andet plugin, der hedder Migrate DB Pro. Jeg skal sige, at til begge de her programmer har jeg fået, ikke forhandlet, men jeg kan tilbyde et 20% rabat, hvis man har lyst til selv at eje dem. Det findes også i en gratis version, selvfølgelig i begrænsede udgaver. Det viser jeg lige et slide om til allersidst. Nå, hvorfor skal man overhovedet bekymre sig om at installere WordPress lokalt, kan man sikkert tænke, og det har jeg selv tænkt mange gange. Men det er jo, fordi det er jo så nemt at ændre direkte på serveren, for eksempel. Hvis man lige skal tilføje en lille ændring, så er det bare meget nemmere at gøre det direkte, i stedet for at gøre lokalt. Og så desuden, hvorfor skulle jeg bekymre mig om det, når det er, kan være lidt besværligt at installere og vedligeholde så et, sådan både Apache Server og MySQL og PHP og hvad man nu ellers kørende på et WordPress-site. Og så skal man samtidig holde styr på flere versioner af sit website. Så umiddelbart kan du godt sidde og tænke, det lyder sgu da egentlig lidt besværligt, hvorfor ikke bare gøre det på live. Jeg har selv et fortid, som hvor jeg, altså i dengang, de glade statiske siders simple liv. Jeg debuterede med en sådan speciale blog, der jeg skrev speciale ned på RUC, og det var ren HTML, det var style sheet og JavaScript, jeg havde fået en kammerat til at lave, for det kunne jeg ikke selv finde ud af. Og den lavede jeg bare i et eller andet Notepad-agtigt program, og uploadede hele skidtet via FTP. Det virkede sgu fint. Så på den måde har jeg jo, kan man sige, det er ikke mange år siden, alligevel er jo det altså en del år siden, at det faktisk kørte sådan lokalt og så live, i hvert fald for mit vedkommende. Men senere så kom de dynamiske siders Vilde Vesten ind, hvor jeg så bare, det kører vi bare netop på serveren, og jeg bare ændrer tingene, og alt er godt, og videre til næste projekt. Og sådan. Så det var også fint nok. Der er ingen grund til at bruge til mere tid på det. Så senere så tænker jeg, det er måske en god idé at lige prøve et eller andet. Igen det der med at kunne teste nogle ting lokalt, inden det måske går helt galt live og sådan noget. Der prøvede jeg med alle mulige sådan nogle XAMPP-installationer, som er sådan nogle gratis pakker, man kan hente på nettet, og så kan man installere den på sin PC eller Mac, og så kører det bare sådan derud, at man skal starte sin Apache, man skal starte sin MySQL og sådan noget, og så skal man huske at opdatere skidtet, når der kommer nye versioner. Og det var meget hyggeligt, hvis man er sådan et til den slags og er lidt nørdet, hvad jeg ikke kan afvise, at jeg også er. Men det kræver så også samtidig, i hvert fald for mit vedkommende, en manuel migrering via FTP og noget med at eksportere en PHP MyAdmin SQL-fil og så uploade den igen på serveren og sådan noget. Det kan sagtens have til at gøre, men det var sgu lidt bøvlet. Ikke? Der er også alternative løsninger. Man kan lave sådan et one-click install på server med nyeste version, og så får man så også tilfældige standard-plugins og themes. Man kan også lave en manuel installation via zip-fil, og herefter tilføje plugins og themes og tilrette standard-indstillinger. Og så kan man så lave den her trial and error-test på live-sitet med password-beskyttede folder og sådan en maintenance-plugin, hvis man gerne vil det der med at rette undervejs. Det synes jeg selv er lidt langsomt og ikke mindst usikkert, og så kræver det også det der med, at man skal være online hele tiden. Og jeg synes stadigvæk, at vi er kommet til det tidspunkt i verdenshistorien, hvor man kan sige, at vi har wifi over, der virker ubeklageligt hele tiden, og det er heller ikke
ude i naturen altid, medmindre man har en god forbindelse på sin mobiltelefon for eksempel. Jeg synes, at man skal lave lokal udvikling, fordi det er smart. Det er nemt og sikkert at teste ændringer, og det er hurtigt, man kan lave hurtig udvikling offline. Man kan lave sine egne skræddersyede standardinstallationer af WordPress. Så kan man importere eksisterende website, hvis man gerne vil det. Og man kan implementere til live server på meget få minutter. Og det, at man kan gøre det offline, det betyder, at du kan gøre det i et tog. Man kan gøre det på et fly, hvor man jo ikke altid har adgang til trådløst internet. Og man kan endda gøre det på månen, hvis man er så heldig. Det er måske mere Andreas Mogensen, der... Men han har i hvert fald tweetet op for, så det gælder måske alligevel ikke helt. Der er flere muligheder for at lave lokal installation. Man kan som sagt lave en manuel installation af Apache, MySQL og PHP, hvis man har lyst til at mundre sig med det. Der er forskellige udgaver afhængig af, hvilken system man kører med. Der er WAMP og LAMP og MAMP eller XAMPP. Så er der også en lidt mere langhåret, tror jeg nok, version, der hedder Vagrant, som jeg ikke har erfaringer med. Det skulle være rigtig godt. Men det, jeg så vil vise, det er så desktop server. Den fungerer både til PC og Mac. Skal vi se. Jeg vil ikke vise, hvordan man installerer programmet. Det er sådan rimelig ud af boksen, hvordan det fungerer. Så det, nu leger vi, at jeg har installeret det på min computer. Og så forhåbentlig kan jeg få lov at gør det her, det kan jeg ikke. Sådan. Sådan her ser det ud, når man åbner desktop server, lille program. Og det bygger faktisk på den der XAMPP pakke. Så det er rimelig ud af landevejen. Det her det er så betalingsversionen, skal jeg huske at sige. Det er man starter den ved at sige klik i yes, det er det, man gør, og så kan man tilføje nogle forskellige udviklingsplugin. Lige nu kører jeg meget med, at jeg har aktiveret et, der hedder Local Admin bar color, fordi så kan jeg nemt se visuelt, når jeg udvikler på det, at jeg er på lokalt og ikke på live. Så kan man måske minimere nogle af de fejl, man kan måske komme til at gøre. Men nu vil jeg prøve at installere en hurtig, helt almindelig WordPress-installation. Og det gør man ved selvfølgelig først at starte sin desktop-server. Og det kan muligvis, grunden til, at det ikke går så hurtigt, det er, fordi jeg sidder på en lidt tilsandet PC. Jeg skal ikke afvise, at jeg kan se en masse æble-ikoner, at det kører lidt hurtigere på dem måske. Det kan jeg lige håbe på. Men nu er jeg simpelthen klar til at køre videre. Og det er simpelthen det flotte brugerinterface her. Det er ikke sådan specielt lækkert, men det virker. Der er de her muligheder til at starte med. Og det, jeg skal gøre, det er, at jeg vil gerne lave en ny udviklingswebsite. Så trykker jeg bare Next. Og så skal jeg vælge et navn her. Og det kunne jo være vp.dk2015. Jeg vil gerne lave en lille site her. Så vil jeg bruge, man kan bruge det her blueprint. Lige nu vil jeg bruge det, der bare hedder WordPress 4.3.1. Den danske version. Man kan selv hente den nyeste version, hvis man har lyst til det, eller en gammel version, hvis man har lyst til at prøve at se, hvordan var det egentlig lige WordPress 2.0 så ud. Jeg vil hente den, men nu vil jeg så godt være sådan lidt up to date og hente den nyeste. Så gemmer den, når man installerer desktop server, så laver den nogle biblioteker, og man kan selv definere, hvordan det er. Jeg har valgt, at min skal gemme den her under websites. Der ligger alle mine udviklingswebsites. Så tror jeg på create. Og så laver den så, pakker filen ud, som man nu gør, når man installerer den, og så videre, den kommer lidt beskeder det undervejs. Og igen, det tager forhåbentlig lidt hurtigere for andre maskiner. Men det er jo så, om ikke andet, så er det et realistisk billede af, hvordan det faktisk fungerer. Så jeg har en lille backup. Hvis nu er noget skulle gå helt galt, så har jeg faktisk lavet nogle små skærmvideoer, som hvis nu at alt andet glipper, så kan vi muntre os med dem. Men det bliver jeg selvfølgelig ikke brug for, fordi alt virker selvfølgelig. Og man får selvfølgelig hele tiden at vide, hvad der sker. Jeg har også det med nettet her. Ja, men jeg bruger ikke nettet lige nu. Nej. Jeg tror bare, det er præstationsangst. Nu er den færdig. Og så kan man klikke på det her link, fordi det er en WordPress-installation, helt kerneudgave. Det skal jeg selvfølgelig huske. Og så når jeg klikker her, så får vi det velkendte billede frem.
Velkommen, og det skal selvfølgelig hedde vp.dk2015. Og så skal vi have noget med noget brugernavn. Det kunne vi vælge det her. Der er ingen grund til at vise, hvad jeg bruger der. Sådan. Så installerer vi. Og det tager jo, som den kender jeg alt om det billede der. Og så kan man logge ind, og så er man simpelthen bare flyvende. Sådan. Det tager jo ikke sådan specielt lang tid. Så er man i gang. Og så kan man så bygge sit site, og, som man kender, men man gør det så alt sammen lokalt, og man kan sidde i flyveren, og man kan sidde på ITU uden wifi-dækning, eller hvad man nu har lyst til. Så langt, så godt. Det er jo måske ikke sådan vildt imponerende, revolutionerende. Så nu vil jeg prøve at vise, hvordan man laver en blueprint-installering. Og der har jeg så, nu vil jeg vise det, at jeg har bygget et site, og jeg har ændret på en masse ting, og så den her indstilling, den vil jeg gerne bruge til alle mine fremtidige sites. Så jeg har lavet mit eget blueprint, eller det vil jeg lave nu. Skal jeg se en gang, om jeg kan ramme det rigtige. Der. Sådan. Så skal jeg nu lave, jeg skal først eksportere det site, jeg har lavet, til en zip-fil. Og det, jeg har lavet, det er den her. Og den vil jeg gerne gemme som, jeg skal se, hvad jeg har valgt at kalde det. I må have mig undskyld et øjeblik. Det går til rup, bum, bum. Blueprint, sådan. Så jeg eksporterer den som en zip-fil, og det her, det behøver man ikke bekymre sig om lokalt. Så skal vi lige have gem den et andet sted. Vi kan også bare lige lægge den her for. Nej, det kan vi ikke. Undskyld. Eller så kan jeg ikke finde den igen. Men ellers går det ikke så langsomt. Måske. Så jeg bliver lige nødt til at lave den igen, så jeg kan finde den. Ja, selvfølgelig. Hvad siger du? Det gør den bare, det er sådan en standard, jeg tror det, fordi det er engelsk version, den vil tro, man skal gemme den og eksportere den til et live site. Se om jeg kan det siden her på. Det er jo rimelig afslørende, hvad jeg har liggende her, kan man sige. Der. Sådan. Så kommer den til at lægge sammen med alle mine andre blueprints. Ja, det er fint. Så kan jeg vælge den i min rullemenu, når jeg skal oprette det her lige om lidt. Det den jo gør, når den laver de der lokale sites, så laver den et topdomæn, der hedder .dev. Og det skal man ikke bekymre sig om, det gør den bare helt sig selv. Det er også en måde, man kan skelne mellem i sin url, om det hedder det ene eller det andet. Det har jeg ikke prøvet, men det kan det godt være. Det er et eksperiment værd. Hvad siger du? Nå, det. Okay, ja. Ja, det er pro-version, ja. Så laver jeg en ny version af den her. Kald den ny. Sådan. Og så skal jeg så vælge den her blueprint, jeg lige har valgt, eller lavet her. Og igen, jeg kunne også vælge de andre her, men nu er det den, jeg har lavet. Og så opretter jeg den.
Og så installerer den så hele det der igen, og så der kan man, det fordelen med det her, det er, at jeg bruger det meget til, når jeg har jo alle sammen nogle standard plugins til mine kunder, jeg altid installerer. Så dem har jeg lavet i mit blueprint, der har jeg Yoast SEO for eksempel, eller VP Accessibility, som jeg har vist tidligere. Så jeg ikke skal bruge tid på at installere med at huske, hvad for nogle jeg lige havde. Og der er også andre måder, man kan gøre det på, men det her, det er noget, der fungerer for mig. Og jeg bruger Genesis Framework som tema, og det er selvfølgelig også med i min blueprint. Men ikke i den her. Det er for eksempel skyld, så går lidt hurtigere på den her måde. Sådan. Sådan ser så den nye installation. Man kan se, der er lige lavet nogle andre farver, og jeg har også været inde og ændre på nogle generelle indstillinger i WordPress, så de fungerer fra start. Så det er sådan lidt hurtigere måde at komme i gang på, og plus jeg ikke skal til at oprette database med og brugernavn. Det har jeg også defineret fra start. Så jeg er hurtigt flyvende på den måde. Ja. Så jeg vil også sige, at man kan også, nu det her blueprint, jeg har lavet her, man kunne også vælge at sige, at jeg vil godt importere fra et live site et andet sted. Og det kan man gøre for eksempel ved at lave en eksportere site ved at være backup body program eller duplicator, eller man kan da også gøre det ved at bruge sit cPanel, hvis man har det på sin webhosting. Så der er forskellige muligheder at lave de her slags blueprint på den måde, hvis man nu gerne vil have en kopi af et live site og så arbejde videre på lokalt. Nu vil jeg så gerne vise, hvordan man kan migrere til live site. Når man nu har lavet det her site færdigt lokalt, så er der også indbygget i det her program, hvordan man kan gøre det. Jeg skal igen her frem og se her. Der skal jeg først... Jeg har oprettet på mit webhotel, som jeg bruger SiteGround. Der har jeg oprettet et subdomæne, og jeg har brugt en helt almindelig WordPress one-click installer. Fordi når jeg skal migrere, det her derfor, hvordan jeg migrerer til et helt nyt site. Det kræver det her desktop-server, at der ligger WordPress i forvejen, fordi at der skal ligge et specielt plugin fra desktop-server. Så derfor skal man lige have lavet sådan en, og det er fuldstændig ligegyldigt, om det er på engelsk eller dansk, eller hvad det nu er på, den installation, man laver på sin server, fordi den bliver helt overskrevet, når man laver den her migrering. Så det, jeg lige kan vise nu, I selv kan komme tilbage her til. Så det her, jeg har lige nu, det er den her one-click installer, den ser bare, det er så hvordan SiteGround ser ud, den her standard-themet. Og det jeg så skal ind nu og gøre, det er, nu har jeg logget ind her, jeg skal ind og finde det her på almindelig WordPress repository, der søger efter desktop-server, så får jeg den her gratis plugin frem. Den skal jeg så installere. Det kræver selvfølgelig, at wifi er online. Det er så heldigvis lige nu. Og jeg aktiverer det, og det er det eneste, jeg skal gøre på min live-server for at komme videre. Så nu skal jeg tilbage til desktop-server. Ja. Og så skal jeg vælge at eksportere. Og det, jeg skal eksportere, det skal jeg lige vælge her. Skal jeg lige huske, at jeg vælger den rigtige. Det var den der hed ny. Det var den, jeg lavede før. Og i stedet for at eksportere, så skal jeg nu lave en direct deploy to exit. Nå, jeg skal lige huske at kalde den det rigtige her. Og der kan jeg jo så egentlig bare vælge den anden, men du kan også bare skrive det manuelt. Det skal da ikke komme ind på det. Der skriver jeg simpelthen den... Lives, den der adressen til det subdomain, jeg har lavet. Så skal jeg vælge Direct Deploy. Og så skulle den forhåbentlig komme frem med et lille billede. Det gør den på min skærm. Kan jeg lige trække over her. Der. Og der skal jeg så skrive mit login til min live, den der one-click installation. En gang stave til noget af firmanavn. Så tjekker den, at alt er i orden. Det var det heldigvis. Man får ikke at vide, at det er OK. Man kommer bare tilbage til til vinduet her. Så tror jeg bare next. Og så kan man sige her, man kan definere, om man
man vil fjerne det der synlighed for søgemaskiner. Det vil jeg så gerne i det her tilfælde. Der er ingen grund til at flashe, at jeg lavede det her. Så kan den lige, inden den uploader, så kan den lige fjerne alle sådan nogle versioner af, altså gamle versioner af sider og indlæg. Og man kan lave nogle forskellige andre valg her. Men så trykker man bare next. Og så begynder den så at... Og det gør den her, fordi jeg kan se det. Den begynder at flytte det hele online. Og det tager selvfølgelig et stykke tid afhængig af, hvor tungt sitet er. Nu er det ikke lige så tungt det her. Og så der vil vi forhåbentlig opleve, at den grønne linje bevæger sig bare sådan nogenlunde. Men det er klart, at hvis det er et stort site med mange plugins og themes og billeder og alt muligt, så tager det selvfølgelig den tid, det tager. Men der må man bare drikke en kop kaffe eller tage en slurk vand eller noget. Ja, vi har tid til spørgsmål nu. Jamen, jeg tænkte på, hvilke platform findes det der til ud over Windows? Apple kører der også på. Okay, ja. Det virker ikke på Linux. Jeg tror det faktisk ikke. Jeg synes i hvert fald ikke, de flasher så meget med, at man kan begge dele. Men jeg ved ikke, om der er nogen, der har prøvet det, men det var måske et relevant spørgsmål i hvert fald. Ja. Den der flytter du op på nu? Jeg har lavet et subdomæne på... Ja, du har lavet subdomæne. Ja. Hvis du lægger den ikke, hvor den skal være til sidst? Det kunne jeg også have valgt. Nu er det bare det her, det er bare for at vise, hvordan man gør. Jeg har ikke lavet sådan et... Nå, nej. Jeg tænkte, hvis du skulle lave det rigtigt, ja. Du skulle ikke på et andet domæne. Ja. Er det så bare hoveddomænet? Så er det bare hoveddomænet, ja. Okay, så ikke noget med, det skal hedde slags et eller andet? Nej, du skal bare, det kan bare hedde det, du gerne vil have, det skal ende med. Fordelen, man kan... Ja. Ja, præcis. Og man kan sige, en fordel ved at gøre det måske på den her måde, det er, hvis man også kører med sådan en staging-server for eksempel. Altså, så kan man uploade det direkte til den i stedet for, og så lige teste, om det hele er rigtigt på sin live-server, og så kan man få det ud på sit live-site, så man lige får rettet de værste fejl. Og sådan noget. Det kan være, at der lige er nogle plugins, der måske opfører sig anderledes lokalt end på live, og det vil man måske gerne lige forhindre inden, eller få repareret inden sin lancering. Det viser ikke her, hvordan man gør. Man kan opleve det til alle mulige steder i princippet. Men ikke, den er ikke glad for subfolders. Altså det skal være et subdomæne, man uploader til, fordi man kan ikke vælge biblioteker i det her vindue her, det forrige vindue her. Nu er den simpelthen færdig. Det er godt, I har spørgsmål. Svarer jeg på det, dit spørgsmål? Ja, okay. Så, så er den simpelthen færdig. Og man kan så åbne den her og se, at wow, nu ser den flot ud igen, ikke? Den ligner i hvert fald det, jeg havde lokalt. Jeg ved ikke, om den er flot. Men det er sådan, jeg håber, det i hvert fald giver et billede af, hvordan man kan gøre det på den måde, ved at migrere det. Ja. Hvis der er noget, det den gør, når den alt det her undervejs, er den laver en midlertidig folder på live-serveren der. Så hvis der er noget, der går galt eller noget, så ruller den det hele tilbage, så den påvirker ikke live-sitet, før den er helt færdig. Og det er sådan egentlig meget betryggende. Var der et spørgsmål? Lokalt? Ja. Den installerer PHP meget lokalt på min computer, og jeg kan gå ind og ændre på dem. Jeg kan faktisk godt lige vise et... Det er man også har mulighed for, at man kan trykke på sit en sites folder, så får man vist lokalt, hvad det er for nogle sites, man har installeret indtil videre. Jeg har så en del liggende. Men der får man simpelthen en liste over alle sine sites her, og så den, jeg har lavet hernede. Jeg kan enten besøge sitet, jeg kan gå ind link til dashboardet, eller jeg kan gå ind på databasen, og så åbner den så PHP meget min lokalt, hvor jeg så kan gå ind og pille rode og rave der. Det har jeg faktisk ikke prøvet. Men man kan jo, det man kan gøre, det er, at man kan... Ja, præcis. Der er start og stop her. Så der kan du vælge at restarte der, for eksempel. Nu
Nu vil jeg så vise noget andet, hvor det ikke går ind direkte, eller hvor jeg ikke bruger desktop server, men jeg bruger det her program, jeg nævnte i starten, Migrate DB Pro, som jeg bruger, når jeg har et live site, og skal have lavet, have synkroniseret det med nogle ændringer, jeg har lavet lokalt. For eksempel, hvis jeg nu skal installere et lidt tricky plugin, så gør jeg først det, at eksportere live sitet ned lokalt, og så laver jeg alle mulige fixfakserier der. Og når det så fungerer, så vil jeg gerne have lavet ændringer. Det kan selvfølgelig, hvis det bare er et plugin, jeg ender, så kunne jeg også bare flytte det manuelt, men hvis det er en masse forskellige ændringer, og er inde i databasen, så er det her i hvert fald noget, der fungerer for mig. I stedet for at skulle ind og eksportere alle mulige databaser. Skal jeg se, om jeg har det rigtige papir her. Nu skal jeg så ind på et site, der hedder... Jeg finder den her. Den har jeg faktisk her. Jeg må lige have undskyld, jeg snakker med mig selv. Sådan. Det er det her site, jeg har. Den hedder så vp.dk. Det er så live-serveren, den jeg har kørende her. Og den, der skal have installeret det her Migrate DB Pro. Det har jeg så i forvejen. Og indstillingen er, at der det er de forskellige valgmuligheder, men her i settings, der skal jeg acceptere, at jeg kan trække indhold, eller jeg kan pushe. Og man kan også muliggøre SSL-verifikation. Og så skal man bruge den her kode lige om lidt. Der er alle mulige andre indstillinger også, men ud af boksen så er det her. I Pro-versionen er der også en mulighed for, at den kan synkronisere mediefiler. Den kan lave noget VP-CLI og noget multisite toolset også. På det, jeg så skal i gang med, det er så ind på lokalt. Man skal lige holde tungen i munden, kan jeg se, selvom man kører på... Så tager vi den sgu bare der. Så har vi den tilsvarende, den jeg gerne vil synkronisere fra, på lokalt. Og igen, hvis I ikke har lagt mærke til det, så har jeg den der blå bar op for oven, så man kan se, hvor jeg er henne. Det er, der er forskellen på lokalt sejlet her, og det, der ligger live, det er for eksempel, at jeg har lavet et indlæg, hvor jeg har sat et billede ind. Nej, det havde jeg ikke. Skal jeg lige se, om det er den rigtige tal her. Det var det ikke, det var en side selvfølgelig. Sådan. På min forside har jeg bare indsat et billede, meget flot billede, og det er der ikke på live-sitet. Der er forsiden selvfølgelig, men der er ikke noget billede. Det er bare for at vise et eksempel, så det ikke bliver så tungt. Men det jeg så skal nu, det er, jeg skal bruge den kode på live-serveren. Måske holde ting her. Skal jeg bruge den her connection info. Den stump kopierer jeg. Så skal jeg over på mit, der var altså for live-site her, så skal jeg tilbage til mit lokal-site, og så skal jeg under værktøjer her finde den tilsvarende Migrate DB Pro plugin-indstillinger. Og det er her, jeg gerne vil sige, at jeg vil gerne pushe det her site over på live-site. Og så skal jeg, for at være sikker på, at jeg må overhovedet, så skal jeg indtaste det her kode fra live-siten. Så for at vide, at SSL er deaktiveret. Det er ikke så vigtigt i det her tilfælde. Men så kan jeg se her, men okay, det jeg er i gang med net, det er, at jeg vil pushe fra lokalt til live. Og det er de her, jeg skal lave en søger stats adresserne for eksempel, og der er også det her, de filer, jeg skal bruge. Man kunne også tilføje flere, hvis man havde flere ting, man nu skulle find and replace. Normalt er det ikke sådan noget, der... Altså, WordPress gemmer jo sine data i sådan noget serialiseret format, så det er ikke noget, man lige normalt er sådan at gøre bare i direkte i PHP-admin. Men det tager den her selvfølgelig hånd om. Man kan også vælge, om den skal migrere alle tabellerne, eller om det kun skal være
udvalg af dem. Og så kan man så ekskludere forskellige post types, og så er der forskellige avancerede muligheder her. Fordi jeg så også har Pro-versionen og installeret den add-on, der hedder Mediafires, så kan jeg vælge her, at der er tre muligheder, at den skal compare en op, og så uploade, så kan den også compare og så uploade, og så fjerne ting fra lokalt, som ikke den ene vej, den anden vej. Man kan også bare sige, at jeg vil fjerne det hele, og så uploader jeg en ny version af billederne fra lokalt til live. Her der kan I se, det er den her vælger inde i filesen remote, det bliver fjernet. Så kan man gemme sin profil til senere, hvis man siger, at det her det er en manøvre, jeg kommer til at bruge rigtig mange gange. Så kan man gøre det på den måde, og man kan også lave en backup. Men så går jeg ellers i gang med at migrere. Og så kommer vinduet frem her, den tjekker de forskellige tabeller for ændringer. Det der er så eneste ændring her, det er, at jeg har lavet en ændring i post-tabellen med metadata der. Og så bagefter, når den er færdig med det, så går den i gang med at kigge på mediefilerne og se, om der er nogen, hvad forskellen er på det og det ene. Og igen, ligesom med desktop-server, hvis det er mange ændringer og mange sites, jeg har i hvert fald prøvet at reparere noget med nogle billeder, så tog det selvfølgelig lidt tid, men ellers synes jeg, at det er forbavsende hurtigt, hvordan den klarer det. Så skulle den være færdig. Det her tog i hvert fald så 33 sekunder. Hvilket ikke er en fuldstændig spild af tid. Så bliver jeg så logget ud igen på live-sitet. Og så er jeg på igen. Og så hvis vi går ind og ser, hvordan det ser ud, så er det samme at komme på det her billede. Så det bliver synkroniseret. Og det man også kan gøre, det er, at hvis jeg har et live, så er kørende, og kunden er ved at lave nogle ændringer og sådan noget, og tilføje posts og alle mulige ting, og jeg gerne vil have de ændringer med ned lokalt, så kan jeg også, gøre den anden vej, og så sige, men jeg vil godt hæve en kopi af, overskrive min egen kopi lokalt, med den aktuelle database på live-serveren, eller jeg kan vælge, at det skal kun være nogle enkelte tabeller, jeg skal synkronisere. Ja. Ja, den tager ikke hele, den her version tager ikke også plugin og themes, og altså, det er jo ikke så svært at køre dem ned over med en SFTP, kan man sige. Nej, hvis nu man siger, at man skulle ud med nogle billeder, og ja, præcis. Andet, som man ikke... Nej, jeg har nemlig... Ja, præcis. Jeg har gjort det mange gange, hvor en kunde har virkelig rodet sit billede, bibliotek og sådan noget, og så har jeg bare kopieret det helt, trukket det helt ned på den her måde, og så ændret det lokalt, og så overskrevet igen på den måde. Ikke til desktop-server. Det gør der ikke. Men det man viste ikke, men der er også en mulighed for at sige, jeg vil ikke have, den skal ændre på, hvis man nu siger, men lokalt har jeg aktiveret en masse plugins, og det har jeg ikke på live, så kan man godt sige, at den skal ikke pille ved, om de er aktive eller deaktive, så man ikke kommer til at lige pludselig offentliggøre et eller andet plugin, som der ikke var meningen, man kørte med. Men når du bruger dem alle på website, så kan du måde. Hvis du bruger de der markedskilde. Ja. Men på website, så kan det hele. Ja, den kopierer ikke plugins. Det gør den ikke. Det skal du gøre med. Nej. Det skal jeg manuelt gøre det først. Nu vil jeg gerne komme tilbage til mine slides, hvis jeg kan finde ud af det. Måske skal jeg bare kigge hårdt, den var der. Der. Det har jeg været igennem. Margaret. Så har jeg ikke så meget andet at sige, end at som jeg sagde fra starten, hvis man har lyst til det, så kan man få 20% rabat inden ved at bruge mit link, eller ved at bruge rabatkoden her. Hvis man bruger mit link, skal jeg så for god rundens skyld sige, at det er sådan en affiliate link, så jeg får en lille provision af det. I er også velkommen til bare at bruge den her rabatkode. Den gælder ind til fra den 3. til den 10. oktober. For at få rabat på det sidste program her, der skal man
Der kan man desværre kun bruge mit link. Det er så velkommen til at bruge. Ja, det skal nok passe. Så det er klart, hvis man bruger WordPress som almindelig hobby og sådan noget, så er det lidt mange penge. Hvis man er, har en masse kunder og sådan noget, så synes jeg ikke personligt, det er en herregård. Er det ordentligt? Ja, det er det. Er der ellers nogle spørgsmål? Filerne på lokalt, du rodede rundt med disk image på et eller andet tidspunkt. Er det gemt som disk image, eller ligger de flade filer som i filsystemet normalt vis i desktop server? Disk image, viste det eller hvad? Jeg synes bare, der var et disk image. Det er måske bare mig. Så det er flade filer, kan jeg forstå. Ja, okay. Det vil jeg tro. Godt. Jeg tænker på sådan noget som versionering. Hvordan undgår du, at kunderne så opretter en ny post eller retter et eller andet, mens du sidder og arbejder med? Ja, der kan man godt være udfordret lidt. Altså at sige, jeg har ikke vist her, men man kan godt lave en, altså også bruge en kulere noget Git eller det har jeg ikke selv personligt meget erfaring med, så det her en af grundene til at jeg viser, men det er også så bliver lidt langhåret. Jeg vil tro, at man på den måde også kunne undgå at lave noget overskrivning og så. Okay, så der er ikke noget i det her at bygge, fordi Git er nok ikke så god til databasen. Nej, præcis. Men der er ikke noget her. Det er klart, men altså typisk så er det ikke de store, når det er mindre kunder, så er det ikke fordi de opdaterer så meget. Så hvis det er noget, hvor jeg ved det, hvor det vil have indflydelse på, at det kunne komme kompromittere det, så advarer lige kunden i forvejen. Og hvordan med tegnsæt? Men hvad siger du? Tegnsæt. Jeg har oplevet i hvert fald, hvis man arbejder lokalt. Ja. Jeg har oplevet nogle problemer med EEO i filnavnet for eksempel. Ja. Det er som måske fordi jeg arbejder på en Windows-maskine. Det er kun filnavnet. Ja, men der har jeg, ja, det er kun filnavnet. Men det kommer så også ind på et senere oplæg om billedoptimering, hvad man bør gøre der, kan man sige. Så. Ja, jeg er interesseret i en plugin, som flyder mellem to live websites, ja. som tager så meget med som muligt. Også plugins og sådan noget, ja. Ikke, det gør der nok. Altså det her, den følger jeg ikke. MicroDB Pro flytter jo som sagt ikke plugin, så den gør det ikke. Men når du installerer de der plugins på min side, ja. Laver den, tager den så ændringer med, eller skal du også lave ændringer til plugins? Ja, det tager den heller ikke med. Nej, så skal du manuelt køre det ved en FTP. Altså. Fordi jeg synes, at det er mest kompliceret. Ja. Noget, synes, at man hurtigere. Ja. Det er rigtigt. Det er jo så begrænsningerne på det. Ja. Yes, det tror jeg var det. Tak, Torben.